Hej, i dag skal vi tale om det relative pronomen på tysk. Det er også det, man kalder henførende stedord på dansk. Det hedder som og der typisk. Vi har nogle eksempler her. Manden, som går der, er min bror. Eller jeg kan godt lide den dør, der er rød. Eller i nogle tilfælde, hvis der er tale om genitiv, kan vi også bruge ordet hvis på dansk. Den dreng, hvis kat er så sød, går i min klasse. Det relative pronomen kan udlades på dansk. For eksempel, den film vi så i går var god, der siger vi ikke noget som. Men på tysk skal man altid have det med. Der Film, den wir gestern sahen, ist gut. Det relative pronomen bøjes i køn og i tal og i kasus. Det indleder en bisætning, der kommer efter, og det skaber en forbindelse til den hovedsætning, til det led, det faktisk viser tilbage til. Hvis vi ser på eksemplerne her, ich habe einen kleinen Sohn, der gerne Fußball spielt, kan vi se, at der viser tilbage til Sohn, og derfor er det maskulinum, fordi Sohn er maskulinum. Det står i nominativ, fordi det fungerer som subjekt i den ledsætning, der følger efter. Her må man altså analysere ledsætningen, finde verballed og subjekt og objekt, for at finde ud af, hvilken kasus det relative pronomen skal have. I det næste eksempel kan vi se, at det har en anden kasus. Ich habe einen kleinen Sohn, den ich sehr liebe. Her står der altså den. Vi har stadigvæk maskulinum, fordi det er Sohn, den viser tilbage til. Men nu er det objektet, fungerer som objektet i bisætningen, og derfor står det i akkusativ. I det næste eksempel. Ich habe einen kleinen Sohn, dessen Augen blau sind. Hvis øjne er blå, betyder det på dansk. Her har vi genitiv, og derfor skal vi bruge genitivformen, som ser sådan her ud. Og det sidste eksempel. Ich habe einen kleinen Sohn, dem ich alles Gute wünsche. Her er som i dativ, fordi at vi i ledsætningen har at gøre med et indirekte objekt eller et hensynsled. Udsagnsled, grundled, genstandsled, hensynsled. Selve formen, bøjningsformen, ser vi på nu. Ja, hvordan bøjes det relative pronomen? Som jeg sagde før, så viser det jo tilbage til et led i den foregående sætning. Og det led bestemmer, hvilket køn vi skal bruge. Og så skal man analysere, hvilket led det står som i bisætningen. Og der finder man så ud af, hvilken kasus det relative pronomen skal stå i. Her har I en oversigt over bøjningen af det relative pronomen. Og hvis I kigger godt efter, kan I se, at det minder rigtig meget om den bestemte artikels bøjning. Der er kun i genitiv og i dativ flertal en forskel i forhold til den bestemte artikels bøjning. Her ved det relative pronomen har vi nemlig dessen, deren, dessen og deren, og i dativ flertal hedder det denen, hvor den bestemte artikel hedder det kun denen. Hvis du er i tvivl, så tjek også i din grammatik i alles in allem. Men det her er bøjningen, og den minder jo altså rigtig meget om den bestemte artikel. Her ser du 5 sætninger, hvor der mangler et relativt pronomen. Du skal selv finde ud af, om det skal være maskulinum, femininum, eller neutrum, eller pluralis, som du skal indsætte, og så skal du analysere, hvilket led det står som i bisætningen. Champignons sind Pilze, Svampe, som gern gegessen werden. Der skal du analysere ledet og finde ud af, hvilken kasus det skal stå i. Pilze er flertal, kan jeg fortælle dig.
Og sådan går du videre. Wo wohnt der Student? Ich das Buch geliehen habe. Student er maskulinum. Og hvilken kasus du så skal bruge, skal du se ud fra, hvilket led det står som i bisætningen. Prøv at se, om du kan lave de 5 sætninger selv. God fornøjelse.